Tigten Team Track var et arrangement på skolen i starten af skoleåret, hvor vi skulle lave forskellige teambuildingsøvelser og overnatte på skolen. Formålet med arrangementet var, at eleverne skulle blive rystet bedre sammen og lære hinanden bedre at kende. På starten af dagen skulle vi lave forskellige opgaver, alt fra at løse gåder, løbe fra kælderen op til 5. sal og ned igen for at samle glaskugler, og et orienteringsløb med spanden fyldt med vand. Om aftenen var der dømt hygge i boksen. Der var både mulighed for, at man kunne se film og spille spil. Om morgenen var vi så alle fælles om at rydde boksen op. Vi sluttede af med at lave 2 teambuilding-opgaver mere. Efter vi så havde fået resultatet på, hvem der havde vundet helt forløbet, fik vi så lov til at tage hjem. Vi havde allerede fra starten af et godt sammenhold i klassen. Alle kunne snakke med alle, dog var der måske nogle få, man ikke havde snakket så meget med, hvilket man derfor fik mulighed for under Team Track, så man ligesom lærte alle at kende.